Hej, jeg hedder Rikke Godfredsen. Jeg er videnskabelig assistent ved Center for Undervisningsudvikling og Digitale Medier ved Aarhus Universitet. Denne lille film er nummer 3 ud af 5 og handler om selve det at optage en screencast. Før du går i gang med den egentlige optagelse, er der nogle ting omkring din egen og din omgivelses performance på skærmen, du skal være opmærksom på. Og her er nogle enkle råd, du måske kan bruge. Med hensyn til din krop, så hold den i ro. Hvis det er svært, så tab dig fast til en stol og søm sko og stol fast til gulvet. Hænderne. Hold dem næsten helt i ro, men kun næsten. Stemmen. Tal som til din ven eller veninde, og tal dynamisk både i højt og i lavt stemmeleje. Øjnene. Ha' kontakt med kameralinsen, når du selv er på, ikke med teksten. Og kan du undvære briller, så er det det bedste. Hår. Falder det enten ned i øjnene eller af, så tæp det fast. Og næsen. Mere puder, end du aner. Og mangler du puder, så nuller noget WC-papir og dub dig med det. Mest i panden og på næsen, og ja, også til mændene og drengene. Tøj og beklædning? Ja tak. Vælg en forholdsvis neutral udgave af dig selv. Hjælpere? Nej tak. Hvis du kan, så vær alene, når du optager og speaker. Med kameraet under din øjenhøjde kommer du til at fremstå magtfuld, og med kameraet over din øjenhøjde sætter du din modtager højt. Er kameraet lige i øjenhøjde, er det sådan, man er, nemlig i øjenhøjde. Vælger du at filme på en måde, så du kan bevæge dig, så pas på, at du ikke bevæger dig ud af billedet. Og vær modig, når du beskærer dig selv. Lige over hårtoppen og lige under skuldrene, så er du, og ikke ligesom her, selvom det kan være nok så charmerende med lidt forskerrod i reolen, ja, så er du den, der tager magten over billedet, og det bliver ikke baggrunden, der tager magten over dig. Derfor skal du altid bruge tid på at finde den bedste baggrund for din screencast. Prøv selv at se, hvor stor forskel der er, hver gang du drejer din computerlinse og din egen placering en lille smule rundt i lokalet, hvor du vælger at optage. Når du har fundet stedet, du vil stå og optage, kan du sætte lys. Det kan være med et par arkitektlamper med noget køkkenrulle klistret foran, eller det kan være ved hjælp af en større computerskærm, der står bag ved din optagecomputer, som du kan se på det her link, eller naturligvis ved hjælp af professionelle lamper. Lyden bliver bedst med en podcastmikrofon, men ellers er det bare vigtigt at sørge for stilhed. Og hvis du vælger at bruge musik, så pas på med at bruge hits og almindelig kendt musik. Det kan udelukke din film fra YouTube, hvis du skal uploade den der.